Sikkerhed er kernen i alt, vi gør. Fra den første skitse til kompromisløse test, baseret på moderne standarder, skaber vores løsninger tryghed og sikkerhed i vores kunders hverdag. I vores moderne produktionsfaciliteter producerer vi en lang række løsninger, som er tilgængelige i både standard- og skræddersyet mål, og kan imødekomme stort set alle behov inden for et utal af forskellige arbejdsmiljøer. Ved at anvende den viden, vi har opbygget igennem næsten et århundrede, ser vi altid fremad og udvikler løbende nye innovative sikkerhedsløsninger på tværs af brancher og anvendelser. Vi er drevet af at være en betroet og fleksibel samarbejdspartner, som altid er motiveret til at tage det næste skridt i tæt samarbejde med vores kunder. Vores mission er klar. Igennem vores stræben efter perfektion, kan du altid forvente, at vi skubber til grænserne og udvikler løsninger med gitterriste af højeste kvalitet. Vi inviterer dig til at gå i front med os mod morgendagens sikkerhedsløsninger. PCP. Engineering Safety.